Inden videoen begynder, skal jeg lige sige, at denne video indeholder spoilere fra filmen The Lord of the Rings, eller Ringenes Herre, som den hedder på dansk. Så hvis du ikke har set The Lord of the Rings før og gerne vil se den, så skal du ikke se denne video. Lad os så komme i gang med videoen. Endelig fik jeg købt den kunstige The Lord of the Rings ring. Lad os se noget The Lord of the Rings. Wow! Måske den her ring også virker? Det gør den sikkert ikke, for det er bare plastik, men alligevel. Det virkede ikke. Nu kan jeg det mindste lege The Lord of the Rings. Hej Thor! Skal vi ikke lege The Lord of the Rings? Thor? Svar mig! Thor? Svar mig nu! Wow, hvad skete der? Hold nu op, Thor! Karl, du er lidt mærkelig. Der er jo den, der skubber mig. Ja, det var mig. Det ved du da godt. Nej, det var jeg. Jeg kunne ikke se dig. Nøj, hvor er den smuk. Ja, det er den, men du rører den ikke. Jo! Nej! Giv mig den! Aldrig! Jo! Nej! Jo! Du giver mig den! Den er min, og ikke din!